Hvad så mennesker, Pau fra Pranksters.dk her, og i dag skal jeg lave noget lidt andet. Mig og Mark, i går prøvede vi at lave noget cola blandet med mælk og se om det blev til ligesom, det der som Red Bullen og mælk blev til, hvor det bliver helt klumpet og sådan noget. Det gjorde det så ikke. Nu ligner det bare kakao. Så i dag vil jeg prøve noget helt andet. I dag vil jeg bare prøve. Jeg har en halv time til det her. Prøv at se om jeg kan bælge den her. 2 liter. Tror jeg ikke kan. Så derfra har jeg den her grønspand her. Så hvis det nok kommer op, som det nok gør. Så vi starter uret. Go! Fuck man. Klart. Ej, der er næsten ikke noget der kommer ud af den. Jeg har ondt i maven. Allerede, og jeg har ikke engang drukket en halv liter endnu. Hvor lang tid er der tilbage? 28 minutter! Nok lidt for meget tid en halv time, men fuck it. Næsten halvdelen. Halvdelen. Nice. Big chunk. Oh fuck. Dum idé. Nå ja, og hvis jeg brækker mig, så har jeg tabt challengen. Det her det er nok noget af det værste, jeg har gjort længe. Fuck man. Jeg bøvler mere, men så brækker jeg mig. Jeg er snart færdig. Jeg tror, der er cirka en halv liter tilbage.
Yep. Der er kun sådan her tilbage. Ud af en 2 liter. Jeg skal altid gøre dumme ting. Kan jeg ikke bare være normal? For en gang skyld? Nope. Mark! Kom lige! Når du kommer, Mark, du tager kameraet. Så vender du bare lige skærmen. Vend skærmen. Så du kan se, hvad du laver. Okay. Der er kun sådan her tilbage. Ud af 2 liter. Og jeg kan mærke, det kommer op lige snart. Det kommer til at flyve over det hele på det, ved du ikke? Det gør fucking ondt. Så må du brække dig, mand. Så dumt, mand. Jeg ved det godt. Jeg er fucking syg, og så skal jeg stå og se på dig brække dig. Du lyder ligesom Mike, når han brækker sig. Hvad mener du med, at jeg lyder ligesom Mike? Så grim, mand. Hvad mener du med, at jeg lyder ligesom Mike? Du er høj. Er det ikke? Jeg giver. Der er rød knap, baby. Mark! Sluk det. Det er rød hvad? Jeg har rød knap. Så du kunne se, så kunne jeg ikke klare det. Men jeg synes godt, jeg gjorde det meget godt. Nu er næsten det hele. Det var det for den gang.